Der er små to uger til, at Drakes tredje studiealbum, Nothing Was The Same, rammer gaden. Og Drake har lavet en lille stunt for ligesom at holde folk ved ilden, så de ikke forsvinder nogen steder. Han har lavet en lille trailer, en lille teaser for det her album her. Det var cirka 30 sekunder, og det handler simpelthen om, at det er nogle rigtig, rigtig sprøde og dyre biler, der kører rundt i gaderne i Canada, og så kan man høre i baggrunden, der spiller et af de nye numre på pladen. Og jeg synes faktisk lige, vi skal se det en gang.